D-akkorden er den første akkord, du skal beskæftige dig med i det her guitarkursus. Og som du kan se herovre på nodstativet, har jeg sat et diagram op, hvor D-akkorden er på. Og jeg håber, du har set min video omkring, hvordan man læser akkorddiagrammet, for der gennemgår jeg også D-akkorden. Og i dag skal vi så beskæftige os med lidt mere end bare D-akkorden, fordi vi skal også lige kigge lidt på noget håndstilling i venstre hånd, og vi skal arbejde lidt med anslag i højre hånd. Og så skal vi selvfølgelig spille et stykke musik, og det er Mester Jakob. Vi går nu i gang med at kigge på håndstillingen i venstre hånd. Og det første vi gør, det er, at vi tager D-akkorden, som den ses på diagrammet. Og det er langemanden sætter du her i andet mellemrum første streng, og ringfingeren i tredje mellemrum anden streng, og pegefingeren sætter du i andet mellemrum tredje streng. Nu har jeg så taget D-akkorden, og så er der tre ting, du skal lægge mærke til. Det er, at 1. Jeg er oppe på fingerspidserne. Det vil sige, hvis du har lange negle eller længere negle, så er det en god idé at klippe dem, før du går i gang med at spille. Ellers er det ret svært at komme op på fingerspidserne. Nummer 2 er, at jeg har luft i hånden. Og det kan du lidt bedre se, hvis jeg går på den anden vinkel og viser det. Som du kan se, så er der luft. Og håndstykket her, håndfladen her, den rører ikke undersiden i gribebrættet. Det vil vi helst ikke have. Det sker, hvis tommelfingeren kommer for langt op, så ryger håndfladen op og rører undersiden i gribebrættet, og det er ikke godt. Så der skal være lidt luft her. Og til sidst, læg mærke til, at min tommelfinger bagpå her, den kigger ikke op over kanten. Det skal ikke se sådan her ud, når man spiller, fordi så bliver bevægelsesfriheden i fingrene mindre. Den skal om bagved, sådan så at man kan få luft i hånden, og så er det også lidt lettere at komme op på fingerspidserne. Vi kan også lige se tommelfingeren bagpå. Sådan ser bagsiden af gribebrættet ud, når man tager D-akkorden. Og som du kan se, så hviler min tommelfinger på blommen, ikke op på fingerspidsen, sådan her. Det er forkert. Jeg skal ned og slappe af her, så fingrene er lige. Derudover så er der luft i hånden. Og du kan se, hvis jeg lader tommelfingeren glide op, ud over gribebrættet, så kommer man altså til at knuge guitaren, og det vil vi ikke have. Der skal være lidt luft. Fingeren skal være lige, hviler på blommen. Vi bevæger os nu fra venstre hånd over til højre hånd, og det er jo højre hånd, der spiller på strengene. Det er vigtigt, at når man spiller akkorderne, at man prøver at ramme de rigtige strenge, der hører til akkorden. Og for D's vedkommende, der var det de 4 nederste strenge, man skal ramme. Derudover skal du huske, at når du slår, kan man gøre det på forskellige måder. Du må faktisk selv vælge, at der er forskellige muligheder. Man kan spille med et plekter, eller du kan spille med tommelfingeren. Det giver en lidt mere mørk lyd med tommelfingeren, fordi man spiller med huden. Jeg foretrækker at spille med neglene. Det vil sige, at jeg slår ned. Og det giver en mere lys og klar lyd. Det kan jeg bedst lide. Derudover skal du også huske, at når du slår, som det hedder, så skal det lyde som en tone. Altså alle tonerne i akkorden skal lyde som en samlet tone. Det vil sige, at det skal ikke lyde som 4 forskellige toner efter hinanden. Det skal lyde som en samlet tone. Vi har nu gennemgået håndstillingen i venstre hånd og anslagsteknikken i højre hånd. Så du er helt klar til at komme i gang med at spille nu. Og det første nummer, vi skal spille, det er Mester Jakob. På nettet der ligger Mester Jakob i 3 forskellige tempoer. Tempo 60, tempo 80 og tempo 100. Og 100 er selvfølgelig det hurtigste. Jeg vil nu demonstrere, hvordan du spiller med på Mester Jakob i tempo 60. Selvom det kan virke lidt simpelt at sidde og spille den samme akkord hele tiden, så har du lidt mere overskud til at fokusere på nogle andre områder. Og det er blandt andet, om akkorden er ren. Det vil sige, når du spiller, kan du høre alle tonerne i akkorden for eksempel. Og især toptonen er vigtig. Den skal vi kunne høre hele tiden. Og i højre hånd kan du arbejde med det rytmiske element, det vil sige, rammer du på alle slagene, er det præcist. Og rammer du de rigtige strenge,
De to områder er rigtig vigtige at fokusere på lige i starten. Fordi senere, når vi skal til at skifte akkorder, så begynder man at flytte fokus over på det. Og så kan det være sværere at overskue det andet. Men derudover må du bare have god øvelyst og god fornøjelse til vi ses igen i næste afsnit, hvor vi skal arbejde med D- og A-akkorden.